Velkommen til Osvi, hvor vi i den her film har nærmere kig på returkampen mellem AS Monaco og Arsenal. Det blev altså en meget overraskende sejr til Monaco i første opgør, hvor de altså nærmest udraderede Arsenal med hele 3-1 på Emirates. Nu skal Arsenal altså prøve at gøre gengæld, og det kræver minimum 3 scoringer for dem, hvis de skal gå videre på nogen som helst måde. Og det kan altså godt være svært mod et Monaco-hold, som generelt har været super gode defensivt i den her sæson. Snittet på over eller under 2,5 mål ligger henholdsvis på 1,94 på over, 1,87 på under. Og her er valgt at sige, at vi kommer til at ende på over 2,5 mål. Monaco de fik altså vist, at de har nøglen til at kunne lukke Arsenals forsvar op, og Arsenal er tvunget frem fra første fløjt i den her kamp. Det må betyde mål i den ene eller den anden ende. Og jeg tror faktisk også godt, at hvis man tør, kan man lave et spil på, at begge hold kommer på tavlen. Det kunne også være en mulighed. Første målscorer for mig bliver Olivier Giroud. Han var brændende varm også mod West Ham, hvor han får scoret en rigtig god kasse. Og han er jo typisk den spiller, der kommer til flest afslutninger, når Arsenal er på bolden, og de altså er i et pres. Han er den her targetmand, der altså bliver sigtet efter, når de skal smide bolde ind i boksen. Men som vi også så kan han altså også sagtens gå med i noget småspil, selv tage en dribling og afslutte. Mit siffertipbud, igen er det et lidt skud i luften. Jeg tror på, at Arsenal vinder den her kamp. Og jeg tror også på, at den kommer til at gå over 2,5 mål, så mit umiddelbare bud lyder på 1-2. Jeg tror ikke, at Arsenal de kommer til at gå videre fra det hul, de har gravet sig ned i første kamp. Men jeg tror altså på, at de vinder den her kamp og får reddet en lille bitte smule af æren. Og så Ole, hvis du tror det samme som mig. Oddsene er egentlig rimelig pæne på Arsenal, hvis vi kigger på dem. Odds 2-32 er der hent, hvis de skulle vinde. Odds 3-20 på Monaco skulle vinde. Og så altså odds 3-35 på en uafgjort. Det tror jeg nu heller ikke, at det bliver relevant en uafgjort. Det må siges, at vi får nok en sejr af tenholdene i og med, at Arsenal er så pisket frem af banen, som de er. Og min anbefaling bliver jo som sagt, at Arsenal de vinder den her kamp, men ikke nødvendigvis går videre, så pas på med at spille den. Jeg tror på, at de vinder den her udkamp, men pas på med at spille dem til at gå videre i det her opgør. Så alt jeg havde herfra, vi er tilbage igen i morgen med flere Champions League odds. Hej så længe.